den der situation, det hele var, men alligevel har man da jeg læste det der digt, da jeg læste digtet op, det var en situation, som jeg har fantaseret om, at man er i centrum i en situation, som er sørgelig, og at nogen er død. Folk har medlidenhed med en, og man står og græder, og de kigger alle sammen på en. Og i situationen vil man bare gerne have det overstået. Jamen, jeg mener, at vi mangler ritualer omkring døden. Altså både fordi, at den kristne tradition, i hvert fald som den er i Danmark, altså der er den her store distance til den afdøde og til den afdødes krop, men også fordi, at der er en voksende gruppe i vores samfund, som er ude af folkekirken og som er ude af den kristne tradition. Så står man meget på bar bund, når nogen dør, og man skal holde en begravelse, så ved man faktisk ikke rigtigt, hvad man skal gøre. Og det tror jeg, det gør det svært at få lavet en god begravelse. Altså arrangeret en god begravelse, og få sagt ordentligt farvel, og få startet sorgprocessen på en god måde. Alligevel var det føltes godt at kunne vise sine følelser åbent. At man ikke skulle skjule sine følelser, at man godt kunne vise dem, fordi det føles ikke, at det tror jeg ikke, der var nogen af os, der følte, vi kunne før begravelsen eller efter begravelsen, fordi at man skulle, vi var værter for begravelsen, så vi kunne ikke, på en eller anden måde skulle det fungere, eller at det var os, der skulle få det til at fungere. Jeg tror, at årsagen til, at det er svært at tale om døden, er egentlig ikke, at man ikke har ord til det. Altså jeg tror ikke, at årsagen ligger i sproget. Jeg tror godt, vi kan sætte ord på følelser og på, hvad vi oplever, og hvad vi ser og hvad vi tænker også omkring det. Men der er en eller anden social ting, som gør, at vi er meget hæmmede omkring at tale om døden. Det er måske bare, at min mor var død, og jeg havde ikke lyst til, at den der mariehøne skulle dø. At jeg ville ikke køre en mariehøne over med min døde mor. Og så det blev lidt formløst eller uformelt der, efter vi havde lagt hende. Der var en graver, som hjalp os med at lægge